Jeg vil gerne tale lidt om UV-lys. UV-lys har det seneste års tid fået meget opmærksomhed på grund af corona. Der er rigtig mange, der har teknikker, og udstyr og lignende, hvad de siger, der kan hjælpe mod corona. For at forstå, hvad UV-lys er, så er vi nødt til at dele det op i tre kategorier. Vi har UVA, det siger man fra 315 til 400 nanometer. UVB, det er fra 280 til 315 nanometer. Og det er det, vi oplever, når vi går ud i solen. Det er det samme, DMI advarer om i deres UV-indeks. UVA og UVB bruges i mange hensigner. De fleste kender det måske, hvis de har. Men nærheden af en ravnøfte, den arbejder inden for det spektrum, der hedder UVA og UVB. Det vi arbejder inden for, det er UVC. UVC har den specielle egenskab, at det kan slå bakterier, virer og svampe ihjel. Det ligger så helt nede på bølgelængder fra 100 til 280 nanometer. Vores specielle område det ligger omkring 260 nanometer, fordi det er der, vi er bedst til at slå virus, bakterier og svampe ihjel. Går man længere ned, så får man nogle lamper omkring 180 nanometer, som også er UVC-lamper, men de er i ozon. Og dem er vi egentlig ikke interesseret i at bruge, når vi arbejder omkring mennesker, der ozon er farlig. For at være sikker på, at vi aldrig arbejder med lamper, der laver ozon, så har vi også specielt måneudstyr til at Generelt så ligger alt, hvad det hedder UV-lys, under det menneskelige øjes Fordi vi mennesker, vi kan se fra 400 nanometer op efter. Og alt UVA, UVB, UVC, det ligger under 400 nanometer. Så når man arbejder med de lyskilder, så er man nødt til at have noget specielt måneudstyr for at kunne se, hvad er det for en, jeg har, og hvor meget har jeg af den.